Oh my god, det var hurtig reaktionstid for mig det der. Og det har I. Jeg ryddede lige hele granen. 4 styks. Der er en kampvogn et sted op over mig, nær I. Ja, det er godt. Ja, lige op over mig. Jeg skal lige fokusere. Hvor er du henne, siger du? Og du Nej, jeg derovre. fik ham der, jeg solede ham. Og jeg var over ved B, men der holdt en kampvogn og skød ned over Echo. Men han holdt lige med track ud, så jeg skød op i buen. Det må altså seriøst være, det er en kampvogn er svagest. Ja,